Vi skal snakke om billeafstanden på en CD, og først vi har gitterformen, som er D gange med sinus til 0, er lige med orden gange lange. Og vi tager ligesom en trekant til vores tangent til V, så 4,7, som er vores centimeter fra første orden til første orden. Så dividerer vi med 2 for at finde ud af, hvad halvdelen er. Og så tager vi 18,5 som afstanden fra vores laser til papiret. Og det vi får, det giver 7,23 cm. Okay, og så har vi gitterkonstanten, som der er 3,33 opløftet i 10 minus 4. Og den ganger vi så med 7,23, og det giver 4,2 og sådan en masse andre tal, som det bliver meget stort tal, så derfor bliver vi nødt til at lave det op til nanometer. Og det bliver så 420. Og så D lige med lambda gange orden divideret med sinus. Yes, står der en fandens masse fint materiale heroppe på venstre side. Så når vi heroppe på højre side, så har vi vores tal 21,9, som vores første orden. Det dividerer vi med 2, hvor vi derefter dividerer det med 41,5. Det er så i første, som så giver lige med 14,78. 420, det skal ganges med 1. Dividerer med sinus med vores tal 14,78. Det giver så lige med 1680 stave, som en millimeter på en CD, som så er vores resultat. 2